Gaver, åben gaver. Ej, stop. Party people. Party. Hiv, skat, hiv. Også luller. Ja, jeg har lægget luller der. Jeg kan ikke. Det må du være der. Han får en kys, hvad? Er det kys? Mamma! Vent, mor, kan du holde den her for? Der. Kom. Åbn mere. Og mere. Den er her. Ja, der er også hiv den her. Det er fint. What's that? What's that, Veronica? What is that? Veronica, har du set den? Hvad er det? Hvad så? Må jeg have ingen idé, hvad det er? Om hvad det er. Vi kigger så. Det er vist noget Hello Kitty. Jamen, Og du har hvad er taget en det? t-shirt om det. Veronica, du skal vise til kamera. T-shirt? Nej. Veronica, du skal vise. Du har taget en t-shirt om den. Veronica, Ja. Veronica, det er din fødselsdag. Er du Vi sikker? skal have sjov. Jamen, jeg er lille skat. Skal jeg til hjælpe? Hvad siger du? Omvendt eller omvendt? Eller... Jeg siger omvendt. Eller også siger Kig op, hvad har det? Kig her. Nej, du mener omvendt. Hvad er det med nu? Fordi den er ude. man kan Det se, er hvor branden ud af. tandpasta. Ej, er der tandpasta i også? Ja, på grund af, der er en gave til den. Så nu skal far op og gå på arbejde. I hovedet. Ja. Wow, briller. Hvad er det? Wow. Til den anden skat. Tasker. Skudtasker. Hvad er det? Nå, Der er til det. Wow. Ej, det er Og hvad er det? så mange ting. Og det er et spejl. Og hvad er den sidste? Er det den sidste, eller er der mere? Det Ej, det er tandpasta. Er det også tandpasta? Ja, det er på grund af, at den kommer ud af den næse. Er det derfor, du har fået en tandpasta i? Så har en tandpasta næse til. Var det det? Nej, der er stadig en ting. ja. Og det er det også. Solcreme. Og det er det her også. Er du sikker, det er solcreme? Det er det her også. Ej, Hvad det vil er du så... starte med? Ej, jeg tror, det var kun en. Nej. Hvad er det for noget? Jeg pakker den lidt op. Ej, det er godt, det er det. En Kan bold. du huske, det var den, du ønskede dig, du ville have? Så hun den lige. Og hvad mere? En Hello Kitty bold. Mere Hello Kitty. How did you know? Oh. Oh, there's another. Where is it? Veronica, oh my god. Den er stor. Den er faldet ud, ja. Den der. Må jeg se? Jeg ser. En badering. Hvem må se smil? Ja, men... Ej, hvor er hun glad. Jeg ser her. Den kunne vi tage med til Lalandia. Til Veronica. Hello Kitty, det der. Happy birthday. Ej, til Lalandia. En kamp i hjernen. Er der ikke nogen Erik har fået hjernekrampe, siger han. Åh, nej. Er der ikke nogen andre gaver? Nej, ikke mere. Den har også haft mange. Du kommer bedstfar, så får du en gave mere der. Ja. Vi smiler lille skat. Han kommer senere. Skat. Smil. Hvor mange år bliver du? 6 år. Åh. Er det mange? Er det mange? Er det mange, eller er det lidt? Hvad Prøv siger at komme herover, Veronica, så kan jeg lige løfte og se, om du stadig om det er mange år. Må jeg lige mærke, om du bliver større og tungere efter. Må lige lade en arm her. Prøv lige at give den rigtig kraft. Nej, du er stadig kun en lille fordøvelse. 6 år, det er det stort. 6. Jeg skal tisse. Skal du tisse først? Kitty. Wow, hvad smil? Vent, må jeg lige se?
Jeg har ikke en tænder med den der. Kom, gå der, Veronica. Hvor er den der? Veronica, så op på din sengskan. Lægger på din sengskan. Hvad er det her? Hvad er det her? Veronica, sæt på din seng. Tæt på. Veronica, nej, ikke den der åben. Open this one også her, der. Hvad er det for noget? Det var tæt på en dyne. Ja, tæt på Kan åben? Åben. Jeg skal lige finde den. Jeg ved ikke, hvad den er faktisk. Det er åben. I don't know. Takuya, så godt. Stræk den nu. Wow, vi åbner. Og hvad er det? Hvad er det? Hvad er det? Veronica? Ja, du hed... Hvem viser til mor? Jeg havde ikke engang set den her. Hun havde ikke engang viset mig den. Nej. Wow, det er store. Det går til Belland. Ja. Jeg vil gerne have den i Belland. Det tror jeg godt. Okay. Vil du ikke gå derover? Gå sammen med Lula. Det skal... Wow. Du havde ikke engang kigget på den her. Ej. Wow. Åben. Oh my god, det er så mørkt. Den er på... Den skal være her. Ja, men... Jeg ved ikke, hvad den der ting til tandbørsten er. Det er det. Nej, den til den der. Til den her. Det er det. Kigget. Jeg kan ikke finde den. Vil du tæt på? Kan du gå til... Og så på din ret. Er det ring? Jeg tror den. Til den her måske. Ellers er det nej, til... det er ring. Ekstra. Det er derfor, han skal... Men hun må gerne gøre sådan her også. Hun må putte den på... Eller... Du bestemmer selv, hvor den er, kommer hen. Jeg ved ikke... Oh my god, I know. Jeg har lægget den der. Det står, det var sådan. Jeg tror, det har en makeup. Okay, let's start til sidst. Hvad? Hvor jeg synes, det var den mest spændende. Hvad er det? Ja. Er det skræmmende? Der er noget, der er. Ja. Wow! Wow. Mirror on the wall. Who's the prettiest? Du bestemmer selv det der. Hvor tror du, den her skal hen? Åbn den der først på, hvornår så kører der. Er det en tandbørste? Nej. Veronica, du har en tandbørste. Du skal skifte så. Hvad er det? Ej, ma. Det samme. Ej, mor. Og så, hvad er det her? Hvad er der her? Hvad er det her til, Veronica? Se på. Ej, så. Måske hun skal have lille, jo. Ja. Bare gør sådan her, Veronica. Bare gør sådan her. Jeg tror, det er nemmere. Nej, hold sådan her. Sådan her. Jeg skal putte alt skrald her så. Jeg tror det også. Og skrald også til Veronica. Jeg har ikke set hende. Put den på. Jeg ser den på. Nej, ikke den. Veronica, den her. Skru den af. Jeg skru den af. Skru den af. Jeg håber, det passer. Put den på. Put den på. 3. Oh my god, den er til Hello Kitty nu. Og så kommer ud af næsen. Se. Den prøv pres. Hello. Smil. Kan du presse? Der kommer hendes næse. Kig, hvor cute hun er. Øj, du kommer nu. No. Nej. Ikke nu. Det er pink. Og hvor er det? Det er pink. Det er rød. Er rød.
Vil du gerne prøve det nu? De skal have i stand, ikke? Nej. Ikke nu. Hun skal så. Hun siger, hvad stiller? Jeg putter det måske. Hvad hvis vi vil skal nok blive blive- vågen? Men mor, jeg presser den ikke helt. Kig, den er Må jeg låne alle mine gaver? Ja. Det skal du. De skal. Det er den Og jeg forsøg. vil virkelig gerne puste din bold op. Og jeg vil gerne. Nej, ikke nu. Ikke nu. Måske det er ventil eller andet, derfor det ikke falder. Nej, nu punkter. Måske vi kan. Vil du have bare... Jeg vil gerne puste den op. Veronica, ja. kan du holde det, Lula, skat vi? Kan du holde den der? Vi skal tage på det der. Og det er din gave også. Masser gave. Julie, så det her til nøgle. Ja. Smil. Det vil jeg sige til Lula også. Lula, jeg kan ikke sige Jeg kan Lula. ikke se Lola. Jeg kan ikke se Lola. Se, ja. Ate, gør det, Ate. Smil. Okay, godt. Har du åbnet alle dine gaver? Nej, det har du ikke. Hvad er det her? Det er... En klip. Det er det. Agro. Hvor er det taske, skal? Papir, skal? Hvad? Ate. Hvad? Må få papir og taske. Vi skal. Men jeg ved ikke, hvor den der ting er. Den der her, hvad er det her? Den der gave, hun har en gave. Som, nej, en lille gave. Hun har sådan en lille sponge. Nej, hun har ikke. Nej, Hun har sådan en lille ting. Julie, så jeg skal ikke bruge det her. hvad er det? Øj. Det var mig, der klippede den ud, på grund af, jeg vil gerne Hvorhen? have en klip. På hendes. Sig. Hej. Kan du se det, skan? Veronica, nej. Du siger hej til min video. Hej. Again. Hej. Hej.